Dit køretøj har en opdateringsfunktion, der tilbydes gennem dit OpenAir Link multimediesystem. Du kan dermed drage fordel af de nyeste funktioner og programrettelser til dit udstyr, applikationer og tjenester, hvilket øger sikkerheden og stabiliteten, uden at køretøjet skal på værkstedet. Denne meget diskrete teknologi er baseret på radiobølger via GSM-telefonnettet. Den henter automatisk opdateringerne ned, så snart de er tilgængelige, uden at du overhovedet bemærker det. Når opdateringen er klar til at blive installeret, vil der blive vist en meddelelse på multimedieskærmen. Du kan herefter vælge enten at acceptere installationen eller udsætte den. Bemærk, at hvis du klikker på "Påmind mig senere", vil meddelelsen blive vist igen, næste gang du slukker for motoren. Hvis installationen udsættes flere gange i træk, vil opdateringspåmindelsen ikke længere blive vist. Du vil herved skulle kontakte en godkendt forhandler på et senere tidspunkt for at installere opdateringen. Bemærk, at du stadig vil modtage påmindelser om andre opdateringer. Afhængigt af opdateringstypen vil flere installationsprocedurer være mulige. Klik her for oplysninger om opdateringsversionen og dens indhold. Hvis opdateringen vedrører dit multimediesystem eller køretøjsopkobling, vil installationen blive udført, når du klikker på "Accepter". Der vises en bekræftelsesmeddelelse efter fuldførelse af opdateringen. Du kan derefter stige ud af køretøjet og låse det. Hvis opdateringen vedrører udstyr i dit køretøj, vises denne meddelelse for at informere dig om, at dit køretøj skal holde stille i et par minutter. Du vil modtage besked på din multimedieskærm om den maksimale tid, hver opdatering vil tage. For at færdiggøre installationen, vil du blive bedt om din accept og bekræftelse. Du skal derefter stige ud af køretøjet og låse det for, at installationen kan påbegynde. Hvis du har et elektrisk køretøj, vil opdateringsinstallationen muligvis afbryde opladningen. Denne meddelelse vises derefter for at give besked herom. Bekræft derefter opdateringsinstallationen. Stig ud af køretøjet og lås det. Når du genstarter køretøjet, vil du få vist en meddelelse om, at opdateringen er fuldført. Meddelelsen om, at opdateringen er fuldført, vil muligvis blive vist, mens du ikke er i dit køretøj. For at kontrollere, om din opdatering er blevet installeret, skal du gå til afsnittet "Køretøj" fra dit multimediesystem og derefter klikke på "Køretøj". Vælg fanen "Opdatering" og vælg derefter den pågældende opdatering for at finde ud af mere. Hvis opdateringen mislykkes, vises denne meddelelse på din multimedieskærm. Bemærk, at du kan fortsætte med at bruge dit køretøj på normal vis. Nye opdateringer vil blive hentet, uden at du behøver at gøre andet end at acceptere installationen, når meddelelsen vises på din multimedieskærm. I sjældne tilfælde kan fejl i opdateringen forårsage en defekt, i hvilket tilfælde denne meddelelse vises. Du vil skulle kontakte en godkendt forhandler for at nulstille dit system og udføre opdateringen på et senere tidspunkt.